Jeg står lige her med farmer. Land. Farmer mere eller ikke end man ikke har kanon. Mækkinon. Jeg er benægget ikke kendt, jeg har ikke kendt, men jeg er ikke kendt tøj. Kendt det her, ja. Kau kaj, jeg har ikke kendt. Kendt ikke kaj, bøj ham af. Bøj ham af? Kom kendt dig med? Nej. Lad os prøve at tage sådan en fætter. Vi ser lige, hvad det er for nogen. Det er sådan nogle små nogen her. Ja. Lad os prøve at se. De er sådan lidt. De er sådan lidt mand nok. Mand. Jeg vil godt give ham ret i, de er sådan lidt mand, det vil sige lidt ligesom lidt fugt ind i den, sådan de smager. Eller hvad er det? Det er lidt de ikke nej. Jeg snupper lige 3 stykker. Og samme. Eller hvad? Kom gennem det. Jeg har en samme. Det er lige en update på endnu en insekttype, man har som snacks her i Udon Thani i Thailand. Tak fordi du kiggede med, og på gensyn på snacks i Udon Thani.